Øresnudebillen findes på en del planter i haven og i væksthuset. Dette er primært rhododendron, azalea, tax, stenurt, jordbærplanter samt mange prydplanter inde i væksthuset. Problemet med snudebillerne er deres larver. Det gnaver selv store planters rødder og bark, så disse går helt ud. Angrebet ses først, når de voksne biller gnaver på planternes blade. Dette ligner billetklip i kanten af bladene og er let genkendeligt. Den voksne bille er over 1 cm lang. Den kan ikke flyve og er nataktiv, så man ser den ikke midt på dagen. Den er i stand til at kravle op, selv på glatte, lodrette flader. Ses billetklippene, ved man, at der i jorden findes larver af øresnudbillerne. Larverne er helt hvide med et karakteristisk brunt hoved og kan blive op til 1,5 cm lang. Puppen er helt hvid og på størrelse med de største larver. Snudebillerne bekæmpes med nematoder, der angriber larverne ned i jorden og slår dem ihjel i løbet af få dage. Nematoderne leveres i ler nok til at behandle 15-20 kvadratmeter jord nede under planterne. Nematoderne opblandes jævnt i vand og vandes ud på jorden med spreder nede langs rodhalsen på planterne. Ryst vandkanden, så nematoderne ikke kun ligger nede på bunden. Nematoderne anvendes udendørs i maj-juni måned mod de store larver, og i august-september måned igen mod de små, nye larver. Jorden skal altid være over 12 grader, for at nematoderne fungerer ordentligt. Angrebne larver dør og skifter farve til rød efter nogle få dage, og efter et stykke tid kan man i mikroskop se nematoder inde i larverne. Nematoderne forlader larven efter nogle uger, klar til at angribe nye larver ude i jorden. Bekæmpelsen er rigtig godt i gang.